Bygningsvedligehold. Fordele ved samlet bygningsvedligehold for private og offentlige virksomheder, kommuner, boligforeninger og ejendomsselskaber. Det er Jan Nikolajsen. Hej Jan, det er Mogens. Hej Mogens. Hej. Du, jeg står lige med en akutsag. Der er tæt kontakt mellem ejendomsafdelingen i Rudersdal Kommune og Indemærke og Petersens bygningsvedligeholdsbase i Glostrup. Kommunen har samlet deres ejendomsdrift og vedligehold hos en entreprenør, frem for hos mange forskellige. Vores medarbejdere har fået mere tid i dagligdagen til at lave planlægning af deres arbejde. Og planlagt vedligehold er nogle gange billigere end akut vedligehold. Der er mange kommuner, der er trængt på økonomien, og de går selvfølgelig ind og kigger på, om de kan, hvordan deres indkøbsaftaler er, om de kan spare nogle penge. På Center for Facilities Management ved Danmarks Tekniske Universitet viser både tidligere og igangværende forskning en tydelig tendens inden for organiseret outsourcet bygningsvedligehold. En tendens, der gælder både offentlige og større private virksomheder. Man får mere vedligehold for pengene, man får større sikkerhed for kvaliteten af arbejdet, og man får alt i alt en bedre planlægning. Rudersdal Kommunes motivation til at overgå til én driftspartner handlede på den ene side om økonomi, og på den anden side om at udvikle kommunens ejendomsfunktion. Vores ambition var at gå fra viceværtrollen til den proaktive ejendomsejer. En ambition, der for nogle medarbejdere virkede lidt skræmmende i starten. Nogle af medarbejderne havde modvilje mod at gå over til én entreprenør, der havde hele favnet bredt, i stedet for mange små. Jeg tror ikke, de i starten kunne se den fordel, vi kunne få af, at styringen nu lå et sted. En skepsis, der er forståelig nok, ifølge Per Anker Jensen. Inden for det offentlige, der har man jo traditionelt et system, hvor man ofte siger, at kontrol er bedre end tillid. I Rudersdal Kommune er ejendomschefen dog rigtig godt tilfreds med at have samlet en stor del af vedligeholdsarbejdet hos Enemærke og Petersen. Rudersdal Kommune har jo oplevet besparelser på visse kerneydelser her på mellem 20-30%, og det har betydet, at vi reelt kan få flere arbejdere for de samme penge. Et godt sted at starte, hvis man vil indgå en aftale om et samlet outsourced driftspartnerskab, er selvfølgelig at sikre en god hovedkontrakt. Samtidig med så er det typisk, at mange kommuner vælger at indgå en samarbejdsaftale i forbindelse med den hovedkontrakt, der bliver indgået, hvor man ligesom aftaler spillereglerne for det samarbejde, der skal foregå. Der er i hvert fald tre forhold, der gør sig gældende. Det er tillid, det er ansvarlighed og det er vilje. Tillid mellem parterne til at ville det her samarbejde. Ansvarlighed hos begge parter for at tage deres del af opgaven. Og endelig viljen til at ville samarbejde på den her måde. Forskningen tyder også på, at vi fremover vil se flere store samlede udbud, så man fra kundesiden ligesom har én samlet leverandør. Anbefalingen er klar. For alle større ejendomsbesiddere, både større private virksomheder, kommuner, boligforeninger og ejendomsselskaber, handler det om at få kigget på de optimeringsgevinster, de er liggende i deres bygninger eller ejendomsporteføljer. Mit råd til andre kommuner vil være, at i det øjeblik, man har styr på sin egen forretning og ved, hvordan man vil have opgaven udført, så gælder det for at outsource den her opgave, sådan at man får hele koordineringsopgaven lagt ét sted.